krop og sundhed. Iltens vej til den arbejdende muskel. Det første vi gør, det er jo selvfølgelig at indånde luften fra atmosfæren. Det kommer så ned i lungerne, og det gør det ved hjælp af vores respirationsmuskler, som vi bruger, når vi trækker vejret. Og de sidder inde under vores lunger. Og når den indåndede ilt så er kommet ud i blodet, så bliver den via vores kredsløb, kaldet lungekredsløbet, ført ud til hjertet. Hjertet det er så med til at pumpe blodet ud i lungekredsløbet, som også bliver kaldt det lille kredsløb, og så ud i det store kredsløb. Man kan også se her på tegningen, at der er 2 forskellige kredsløb. Så det her det er det lille kredsløb, og det her det er det store. Når vores blod så er kommet ud til hjertet, så kommer det først ind i forkamrene. Og derefter så løber det så ud til vores hjertekammer, hvor det derefter bliver pumpet, eller hvor det så selvfølgelig bliver pumpet ud. Og blodet, som er kommet ind i vores hjertekammer, de har ikke nogen mulighed for at løbe tilbage, fordi der sidder sådan en klap længere nede i hjertet, som forhindrer blodet i at løbe tilbage. Når der så er stort nok tryk og nok blod inde i hjertet, så åbner klappen ud til aortaen, som er vores hovedpulsåre, og så flyder blodet så ud der. Og så bliver vores blod ført videre ud til vores mindre blodkar ved hjælp af vores lidt større blodkar og vores arterier. Vores mindre blodkar, det er dem, der sidder hernede, og det er dem, vi kalder kapillærerne. Det står også her. Og det er dernede, hvor at vores næringsstoffer, vores ilt og kuldioxid, de udveksles med vores muskelceller, og så bliver kuldioxiden transporteret tilbage, eller ført tilbage, via vores røde blodlegemer, op til hjertet, og så op til lungerne, og så udånder vi jo så til sidst den kuldioxid, som vi gerne skulle komme af med. Hjertets funktion, opbygning og regulering. Hjertet det består først og fremmest af 4 kamre, hvor 2 af dem det er forkammer, og de 2 andre det er hovedkammerne. Og de her kamre her, de er adskilt fra, altså højre side her, den er adskilt fra venstre side, som man også kan se. Og der er en grund til, at de er adskilt. Det er simpelthen fordi, de styrer 2 forskellige kredsløb. Den højre side, det må være den her over, den sørger for, at blodet det bliver iltet, hvor at den her over, den venstre side, den sørger for, at ilten den bliver brugt. Og som jeg sagde før, så har hjertet også en hjerteklap, som sidder her, lige der. Og den gør jo så, at det blod, der kommer ind, det ikke kan løbe ud, eller løbe den forkerte vej ud. Så man kan i princippet også godt sige, at den hjælper til, at vi kan trække vejret. Fordi, ja. Jeg vil sige på en måde, så betyder regulering en form for balance, fordi at det er vigtigt, at der er balance mellem ildbehovet og så ydeevnen fra hjertet og kredsløbet. Og ydeevnen, den baseres på, hvor hårdt, hvor hurtigt og hvor effektivt ens hjerte det slår. Og så vil jeg sige, at regulering, den kan man sådan forstå på 2 måder, eller ved hjælp af 2 ting. Og det er mængden af blod, og så er det modstanden af blod. Og det har jo noget at gøre med, hvor meget ens blod, de enten er udvidet eller sammentrukne, og det er også et eksempel på det herover. Og nu har jeg lige prøvet at zoome ind, jeg ved ikke, om man kan se det, men på de her 2 billeder, der kan vi se 2 forskellige blodtryk. På den her til venstre, der har vi et udvidet, man kan se, der er meget plads, så det er et udvidet blodkar, og så er der ikke særlig meget modstand, altså pilen den er meget blød, så det viser, at der ikke er særlig meget modstand, og det betyder så, at der er et lavt blodtryk. Og så herovre på det her billede, der kan man se, at blodkarret her, det er meget tykt, så det betyder jo selvfølgelig, at det er et sammentrukken blodkar, og pilen den er meget sådan hurtig i det. Og det viser så, at der er meget modstand
så blodet det har også svært ved at komme igennem blodkarret, og det giver så et forhøjet blodtryk. Og så er vi nået til et forsøg, hvor vi lavede et forsøg i biologi, hvor vi var i en gruppe på 4 eller sådan noget, hvor vi havde Tina til at lægge sig ned og slappe af, hvor vi så målte hendes blodtryk. Og hendes hvileblodtryk, den var 122 over 70, og hendes stå-blodtryk, det var 134 over 71. På den måde kan man også se, at hjertet det arbejder hårdere, når du står op, end når du ligger ned. Der var også en ændring i hendes puls. Til at starte med, der havde hun en hvilepuls, efter hun havde ligget ned i et par minutter. Der stod hendes puls på 65, og lige da hun rejste sig op, så målte vi hendes puls igen, og den var så på 85, så der var også en stor ændring. Ja. Fedt, protein og kulhydrater. Altså kulhydrater, de findes jo i madvarer, der stammer fra plantevækst. Det kunne fx være pasta, eller frugt, eller brød, eller ja. Og man kan opdele kulhydrater i 2 grupper. Og den ene gruppe, det er komplekse kulhydrater, og den anden, det er simple kulhydrater. Og de simple kulhydrater, det er sådan noget som fruktose, hvidt sukker eller glukose. Og de komplekse, det er plantefibre, eller også er det stivelse. Og her på billedet, der kan vi jo også se, at hvert kulhydrat, den er opbygget på hver sin måde, men de har dog nogle fællestræk, og det er, at de består af et vis antal kulstofringe, og de her ringe, det består ud over kulstof, så består de af ilt- og brintatomer. Den måde, vores krop de nedbryder kulhydraterne på, det er i fordøjelsessystemet, det er ved at skille maden ad i milliarder, mange molekyler, glukosemolekyler, og de molekyler, de så bliver splintret, de kan så trænge ind igennem vores tarmvæg og komme ud i blodbanen. Og det er så også det, der gør, at vores blodsukker det stiger. Og de her molekyler der, det er det, vores celler bruger som brændstof. Der er dog et kulhydrat, det nederste hernede, som kroppen den ikke kan spalte eller splintre eller skille ad, og det er det, vi kalder cellulosen, også kaldet plantefibre, og derfor så bliver det så ført hele vejen ned igennem fordøjelseskanalen. Så fedtstoffer. Vores fedtstof, eller alt fedt, det har et meget højt energiindhold, og det er faktisk ligegyldigt hvad for noget fedt du spiser, om det er planteolier eller det kommer fra animalsk fedt, så er det ligegyldigt hvor meget man spiser. Det er simpelthen mængden der tæller, det er ligegyldigt hvad du spiser. Det gælder jo selvfølgelig om ikke at få for meget fedt, men kroppen kan heller ikke leve uden fedt, fordi det er også det, der hjælper til at kunne holde imod sygdomme og graviditet og sådan noget. Og så bruger cellerne det også som byggesten, så derfor er det meget vigtigt, at man selvfølgelig får noget fedt. Så kan det så diskuteres, hvad for noget fedt, der er det bedste. Og det er så det monomættede fedt, der er det bedste. Og der findes 3 typer, dem kan vi se her. Der findes de monomættede, de mættede og de fleurmættede. De her 3 molekyler her, eller fedtsyre, de sidder på et glycerolmolekyle, det er det vi kan se her, og det er så de 3 fedtsyre, der sidder fast på, og de er så blevet forstørret her. Så man kan se, så ligner de meget hinanden, og de består også alle sammen af 12-22 kulstofatomer, og så har de 2 brændstofatomer og en syregruppe i den ene ende. Men
ved nogle af dem er der dobbeltbindinger, og andre steder er der ikke dobbeltbindinger. Her er der fx 3 dobbeltbindinger, og her er der kun 1, og her er der slet ikke nogen. Den mættede fedtsyre, det er den, der ikke har nogen dobbeltbinding. Den monomættede, den har 1, det er den her. Og så de flere umættede fedtsyre, det er den, der er hernede, og den har 3. Og grunden til, at det er den monoumættede fedtsyre, der er den bedste for kroppen, det er, fordi den danner nogle partikler, der hedder, nu sagde jeg lige noget forkert. Det er grunden til, at det er de monoumættede, der er det bedste for kroppen, det er fordi, at de mættede, de danner nogle partikler, der hedder LDL, kolesterol, eller bare LDL, og de er tilbøjelige til at sætte sig fast i vores blodkarvægge, og efter en 20 år, eller i hvert fald mange år, så kan det danne blodpropper. Så er det protein, og den nemmeste vej til protein, det er selvfølgelig gennem kød. Det er også den vigtigste vej, men man kan også få det igennem sådan noget som bønner, eller ost, æg. Og der er jo selvfølgelig også en vigtig en, som er fisk. Og jeg mener, at det er der, man får sin omega-3 fra. Men i hvert fald, så de her proteiner, det er nogle molekyler, som er bygget op af nogle mindre molekyler, som vi kalder aminosyre. Og de bliver så skilt under fordøjelsen til en masse aminosyre, som er sådan nogle frie aminosyre, så det ikke er et helt stort molekyle, og de kommer så ud i vores blodbane. Kroppen bruger så de her aminosyre til at opbygge proteiner, og det er også det, man kalder proteinsyntesen. Og der findes mange slags proteiner, men der er for eksempelvis aktin og myosin, og de hjælper så til, at man kan trække eller at vi kan selv trække vores muskler sammen, når vi bøjer os ned, eller bruger vores muskler, så kan de trække sig sammen. Og så vi ikke får slappe muskler. Energi og motion. Vi ved altid godt, at jo flere kalorier vi indtager, jo mere skal man enten løbe, gå, cykle eller sådan noget for at forbrænde det. Og det gælder også med, hvor sundt du spiser. Der er noget fedt, der er nemmere at forbrænde end andet. I biologi, hvor vi var nede i idræts, sådan den der glassal, noget der, der var vi nede og undersøge, hvor meget og hvor hårdt og sådan noget, man skulle bruge for at forbrænde de ting, vi havde spist. Og der er faktisk en formel, der beskriver det. Den hedder energibalance lige med E-indtag minus E-forbrug. Og der kan man jo så komme i 3 forskellige situationer. Det kan være, hvis du indtager lige så meget, som du forbrænder, så er din energibalance uforandret. Men hvis du indtager mere, end du forbruger, eller forbrænder selvfølgelig, så tager du på af det. Men hvis du så til gengæld ikke indtager særlig meget, og dyrker rigtig meget motion, så taber du dig af det. Det kan jo så både være skidt og godt. Og hvis vi så skulle regne ud for mit yndlingsslik, som så er p-tærter, så har jeg sat mit indhold ind i en formel. I 100 gram p-tærter, der er der 463 kalorier. Og jeg vejer 59,6 kilo. Og så har jeg så udregnet x, og lavet gange det med 60 for at få det ud i minutter og sekunder. Så jeg skal faktisk løbe, hvis jeg løber 12 km i timen, så skal jeg løbe 37 minutter og 28 sekunder for at forbrænde 100 gram p-tærter. Nu kommer jeg lige til at se, at det skulle være 200 gram og ikke 100 gram, jeg skal forbrænde. Men så er det jo selvfølgelig bare det dobbelte antal tid. Så er vi jo oppe på en time og et kvarter for at forbrænde 200 gram p-tærter. Ja, det var vist det.